Hej så, og velkommen til den her video, hvor vi vil vise, hvordan man laver en af mine yndlings hverdagsretter, som er en wokret. Det er super nemt at lave, så smager det virkelig godt, og så kan man også bruge lidt de ting, man har derhjemme, og det er jo ret smart. Det retten kommer til at bestå af i dag, det er lidt forskellige grøntsager, noget kylling, nudler, kokosmælk og karrypasta. De grøntsager, jeg har valgt at bruge, det er forårsløg, broccoli, løg, spidskål, gulerødder og lidt hvidløg også. Men man kan sagtens bare bruge de grøntsager, man nu lige har liggende i køleskabet, eller de grøntsager, man nu bare bedst selv kan lide. Så det første, jeg gør, det er egentlig lige at skære kyllingen ud, så den kan blive stegt. Jeg skærer bare lige to kyllingebryster ud her. Og man kan sagtens erstatte det her kød med en eller anden form for kød, eller æg, eller tofu, eller... ja, hvad man nu bedst selv kan lide. Det er også det, der er ret smart ved den her ret. Det er jo i en wokret, så i princippet burde man jo bruge en wok, men jeg prøver altså bare en sautépande, som er en pande med høje kanter. Jeg sætter panden på sådan ret høj varme, og så tilføjer jeg lige lidt olie til at få stegt kyllingen i. Nu kan man se, at det er blevet varmt. Jeg tilføjer kyllingen. Bare lidt stykke siden af. Og så er det altid en god idé, når man steger noget, at ikke røre rundt det hele tiden, fordi så bliver det mere kogt end stegt, og det smager altså slet ikke så godt. Mens kyllingen lige bliver stegt, så skærer jeg lige lidt af grøntsagerne ud. Jeg starter med at skære løget og hvidløgene ud. Og et lille trick til nemmere at få skallen af hvidløgene, det er lige at lægge kniven, og så lige give dem et bank. Så løsner skallen så nemlig. Så. Jeg skærer bare løgene i sådan nogle tynde skiver her. Og hvidløgsbedene, dem hakker jeg bare sådan nogenlunde fint. Det behøver faktisk ikke at være super fint, fordi de sådan koger lidt ud i retten. Sådan der. Så tilføjer jeg bare løg og hvidløg til kyllingen, så det også lige kan stege med. Mens jeg steger videre, så skærer jeg lige broccoli i mindre stykker, og gulerødderne skærer også lige ud nu. Og jeg synes faktisk, at stokken er noget af det, der smager allerbedst på broccoli. Så det plejer jeg bare sådan at skære ud i, ja, sådan en størrelse stykker. Og så kommer de også i retten. Selvom jeg bruger stokken af broccoli, skærer jeg så altid lige det yderste af, fordi det kan jo være sådan ret sejt og lidt irriterende at spise. Jeg tilsætter broccoli nu. Og så skærer jeg også lige gulerødderne ud. Jeg halverer først lige gulerødderne, og så skærer jeg dem i, ja, hvad kalder man det, sådan skrå stykker måske. Sådan her. Nå, jeg synes egentlig godt, at jeg kan komme noget karrypasta og kokosmælk i nu. Karrypasta er det, der gør retten sådan ret stærk, men også det, der giver virkelig god smag til retten. Så hvis nu ikke man er til alt for stærk mad, så skal man nok passe på med, hvor meget man kommer i. Det er ret stærkt. Jeg kommer sådan her i. Der er jo meget forskel på, hvilken karrypasta man bruger. Men lige den her, den... det er ikke for folk, der ikke kan lide stærk mad, vil jeg sige. Men dem, man køber i supermarkedet på sådan nogle glas, de er typisk ikke helt så stærke, så det med at sige, at hvis nu ikke man er så helt så stærk mad, så kan man altså godt bruge dem. Nå, jeg tilsætter også kokosmælken nu. Wow. Og jeg tilføjer også gulerødderne. Så hakker jeg forårsløgene. Men dem skærer jeg også bare på sådan en skrå. Og så kan jeg faktisk godt lide at beholde noget af toppen her, og så kommer jeg det i til allersidst, så det sådan stadig er helt frisk. Men resten kommer i nu. Og så er det bare spidskålen. Og man behøver altså slet ikke bruge så mange forskellige grøntsager, som jeg gør i dag. Det er virkelig bare at bruge dem, man bedst selv kan lide. Jeg har lige fundet lidt frisk koriander frem til serveringen også, og så hakker jeg også lige forårsløgstoppen her fint. Jeg tilføjer også lige fiskesovs til retten. Det er det, der sådan giver den salte smag. Så jeg kan åbne den.
Nå, retten den er sådan set næsten færdig, så mens den lige koger det sidste sammen, så koger jeg lige nogle nudler, som jeg vil servere den med. Jeg har lige sat lidt nudler over at koge nu, og de skal have 4 minutter. Så om 4 minutter, så er retten egentlig helt færdig. Så er retten sådan set færdig, nudlerne er færdige, og selve vokretten er færdig, så er det bare anrette det. Og nu serverer jeg det med nudler, men man kan også sagtens servere det med f.eks. ris. Det er også super lækkert. Eller bare med en masse grøntsager. Så. Og så lidt forårsløg på toppen. Og lidt koriander, hvis man er til det. Så er retten sådan set færdig. Det tog virkelig ikke særlig lang tid, og det er virkelig en af mine yndlingshverdagsretter, fordi det bare er så nemt og hurtigt at lave. Og ja, som sagt, at man kan bruge lidt det, man lige har og det, man har lyst til. Så det er virkelig smart. Jeg må hellere smage på det også. Bare lige at få mixet lidt nudler med lidt karry og fyld. Mmm. Det er virkelig lækkert. Og dejligt spicy, vil jeg også sige. Hvis ikke man er så meget til stærk mad, så kan man godt putte lidt med bare karrypasta i. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med. Og så hvem ved, det kan være, at I har fået lidt inspiration til aftensmad. Ellers må I bare have det godt.